Nej. Hej. Velkommen til vores kanal. Og det er mig. Han hedder Frederik, og jeg hedder Anton. Og han har 2 kanaler. Ja. Og det, så den skal vi ikke, ja, det er vores tredje. Jeg skal ikke lave den 2 kanaler. Ja, så er det. Okay, vores kanal, den hedder WASD Gaming. Det man mest bruger i gaming. Ja. Men vi bruger også noget andet nogle gange. Ja. Men vi spiller nogle spil, hvor man kan bruge WASD. Og måske også... Ja, måske også piltasterne. Ja, vi bruger også Clash of Clans. Men det er kun gaming. Og så den video. Og ja. Ja, jeg vil bare gerne... Luk døren. Ja, jeg vil bare gerne lige lukke den. Faktisk recorder vi også. Ja. Det er jo... Altså, de kan ikke se det. Den peger på mig. Nå, okay, ja. Men vi kommer til at hygge os. Jeg skal spille noget World of Warplanes, noget Minecraft. Og jeg skal spille Clash. Og måske til... Ja, i hvert fald også Minecraft. Ja. Og mens vi skyper. Ja, og så skal jeg også... jeg skal lave noget forskelligt. Var det det, Frederik? Ja. Okay. Farvel. Echo style. Der gik lige fejl i det, så resten, det første, det fik vi ikke lige med. Men jeg vandt!